Surprise, Hej og guys. velkommen til Surprise Guys. Min kanal med masser af fun. Vlogs, gaming, Og musikvideoer. hygge og en masse andet. Ja. Hvor fedt, ikke? Og det er mig, der hedder Theo. Hej. Theo er en sød, kreativ, meget dejlig dreng. Han kan godt lide at være fjollet. Game overgiver, og han er meget glad. Han elsker at spille på sin tablet og Playstation, og han elsker at være sammen med sin familie. Jeg hedder Kasper. Og Kasper, han er sød, elsker at spille Minecraft, og elsker at være sammen med sine venner, elsker at være sammen med familien, og kreativ. Og ja. Og jeg hedder Mikkel. Hej Mikkel. Mikkel er en meget sød dreng. Han kan godt lide at være kreativ, meget fræk, men alligevel en af de bedste brødre, man kunne ønske sig. Han er glad for at spille Minecraft. Han kan godt lide computer, og han er god til at spille iPad. Han er glad for at være sammen med sine venner. Og han er rigtig kreativ, så han bare god til forskellige ting. Tak fordi I så med. I må meget gerne like, og det er altid godt med en god kommentar Også til alle videoer. I må også meget gerne subscribe, hvis I har lyst, og det vil være rigtig dejligt. Vi håber, I vil nyde vores kanal. Hej hej!